Fem personer har meldt sig ind i kampen om at blive den nye borgmesterkandidat for Venstre på Langeland. Den nuværende Venstreborgmester Bjarne Nielsen meddelte for nylig, at han ikke genopstiller som spidskandidat, og siden har der været spænding om, hvem der så vil føre stafetten videre for partiet. De fem, der nu skal kæmpe om pladsen som spidskandidat, er tre af partiets nuværende kommunalbestyrelsesmedlemmer, henholdsvis Jan Ole Jacobsen, Knud Geter og Ulrik Kølle Hansen, samt Lars Christian Prytz og Henrik Madsen Østerby. Det er nu op til Venstres medlemmer på Langeland at vælge den nye borgmesterkandidat, og det sker på et møde den 16. maj. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.